God aften, og velkommen til Det Lyserøde Julekøkken. Mit navn er Ditte Cancerella. Og jeg er Jan. Og vi er nået til den 10. december. Punktum. Gud, det er den anden søndag advent, så vi skal have tændt et lille lys. Det gør vi sådan her. Nej, bare. Nå, men vi skal i gang med det. Ja. Lad os løfte. Ja, så jeg får angst i øjnene at se, at der kun er én flaske, og jeg ikke ved, hvad fanden resten er. Det er en London Dry Gin. Nej, der er sådan en nøgle i. Ja. Ej, hvor er det sejt. Jeg kan faktisk historien om nøglen. Spændende, lad mig høre. Det her, det er en kopi af nøglen til det sted i London, hvor man lavede den første London Dry Gin. Ikke helt sikker på gaden i London. Men hvor det er, at der er blevet lavet London Dry Gin. For første gang. Altså, jeg kan jo godt fortælle dig, hvad det er, at gaden den hedder. Ja, den hedder James Street, nummer 3. Det er rigtigt. Og hvorfor? Det står der. Nå! Og det var, jeg tror bare, vi nåede til den 10. december. Skal vi ikke sige det sådan? Er det sådan en gin og tonic, vi smager? Det kunne det godt være. Ja, det er det. Det er bare ikke helt mig. Men det er faktisk min favoritdrik. Altså det her, det er det, jeg kunne leve af nærmest, hvis jeg skulle leve af. Det er faktisk ret god gin og tonic. Ja. Men hvad er det for en tonic, der så er brugt? Det er jo så spørgsmålet. Det er i hvert fald ikke Schweppes. Den er ikke sød nok til at være en Schweppes. Det kunne godt være en Fever Tree Mediterranean. Ja, det kunne det godt tyde på. Jeg siger bare et eller andet lort. Det er Fever Tree Almindelig Tonic. Det er deres... Det er en Fever Tree Premium Indian. Ja. Det er en af de bedste gin til at lave dry martini på. Altså det er det, man drikker i... Hvad hedder den? Hvad hedder det? Men altså, jeg synes... James Bond! Er det ikke ham, der drikker det? Jo. Stirred og shaken. Stirred og shaken, eller hvad det hedder, ja. Men gin har jo noget med græn at gøre, ikke? Nej. Enebær. På en busk. Rundt om en enebærbusk. Ja, netop. Altså, jeg tænker også bare sådan lidt, altså der er rigtig meget gin og tonic i den her. Nej, der er meget tonic i. Der er meget gin og tonic i den her. Men det, og vi har stadigvæk 14 dage tilbage. Ja. Så jeg tænker, at nu har vi drukket ud og sagt skål og tak for i aften. Og så glæder vi os til at se jer igen i morgen den 11. december. Men nu sætter vi lige kassen på, og så går der ikke særlig længe, hvor at I så kan følge med i det nye afsnit af adventskalenderen, hvor vi er nået til den anden søndag i advent. Glædelig anden søndag. Glædelig anden søndag i advent. Vi ses i morgen.